Det er ved at være lang tid siden, jeg har lavet en film. Jamen, hej og velkommen til Garderoben. Jeg har ligesom været rimelig godt beskæftiget med at lave hus og så videre, så nu har jeg fået støvet mit kameraudstyr lidt af og tænker, vi skal da i gang med at lave nogle film, nogle inspirationsvideoer, motivationsvideoer, whatsoever, hvad det lige kommer til at være indbydende. Jeg har fået bortforekommende besøg fra min kæreste ven Mark Skovsbø. Djævlebesøg, som nogle jyder nok vil sige. Vi skal ned og træne, og da jeg skal have min langærmede trøje på, så kan I så godt gætte, hvad vi skal ned og træne. Leg day! Og intet mindre skal have æren af at træne med ham i dag. Wow. Mark han er inde og spise lige nu. Jeg skal lige have pakket min taske, og så skal jeg lige have noget mad indenbords også. Så vi er godt fyldt op og klar til en hardcore bentræning. Altså den tripod her, den er virkelig rød. Jeg kan ikke finde min anden tripod. Jeg kan knap nok holde det her kamera. Jamen det er fedt. Det kan holde lidt snart. Det har været lang tid siden jeg sidst har lavet en video, og jeg tænker nu her fremover begynde lidt mere kontinuerligt efter, som jeg så er færdig med at totalrenovere mit hus og har lagt ekstremt meget tid, og min prioritet har bare ikke lige været at træne og lægge videoer, og så jeg har slækket lidt på det hele. Eller slækket, jeg har bare omprioriteret min hverdag. Prioriteret huset først, og det som kommer derefter. Og når det så er sagt, så tænker jeg bare, jeg skal pakke min taske, jeg skal have noget pre-workout med, jeg skal ud og hente Mark, og så skal vi bare blæse den afsted ned i Gym Fitness og smadre de ben. Så hang on! Nu er jeg på vej ind for at hente Mark, så håber at han er klar til at træne bilen ligesom mig. Ja, han ikke har fået spist så fuldstændig. Han er ude at spise med hans arbejde, så får vi se. Mark han har været i fitnessindustrien i super lang tid, så det er super fedt at hænge ud med en, der har så meget erfaring og kendskab til den her fitnessindustri, som egentlig faktisk er super lille. Man kan jo faktisk gå hen og sige, at Mark han er jo sådan set fitnessindustriens svar på Steven Seagal. Uden at underdrive alt for meget. Så, der er vi jo helt bag. Hello my friend. Jeg har sørget for ikke at spise for meget. Nice. Og så ved du også godt, det bare bliver the return of the dinner. Legs. Legs day, baby. Har du noget konkret, du skal træne? Jeg tænker lille tåen især. Og så jeg tænker også på venstre ankel, lige for kværnet den godt til. Lille tåen skal jeg lige have makset ud i dag. Den skal bare blive stor. Hyggelig. Jeg skal også til at arbejde. Hvad fanden er det her? I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason I'm alone and masturbate. I've been trying to fix my pride, but that shit's broken. That shit's broken. I'm out and all the time. Temple of the
I betragtning af, at jeg ikke har trænet ben i 2 uger. Så har Mr. Skovsby virkelig fået smadret mit ben her. Sunday night, så fik vi smadret ben. Smash! Og nu håber jeg, at jeg kan få skudt en masse flere film afsted, fordi vi elsker at lave det her, så vi simpelthen ikke får overskud og prioritere nogle film lidt på YouTube, så jeg kan få den op og køre igen. Ja. Okay. Ja, sådan er det.